Jeg har altid noget at fortælle. Jeg har i dag har jeg rundet 4.935 matches på Tinder. Og jeg prøvede forleden dag, at den jeg swipede til højre. Så sagde den, der er ikke flere i dit område. Hvad er der ikke mere i? Der er ikke flere i mit område. Det betyder, at jeg har swipet igennem alle, der har Tinder. Alle på, der på hele Amagerbrogade, mand? Nej, du kunne da hele København. Altså, min distance er sådan 40 km eller sådan noget. Der. Det er sindssygt. Ja. Så og jeg har 1.925 af dem, jeg kan åbne nu. Så hvis du har en chance, så skal du slå til. Der er sgu mange af dem ude. Ja. Hvor mange har du? Altså matches? Jeg tror, jeg har en del med min. Prøv lige at tjekke, hvor mange har du? 32. Hvor mange af dem har du skrevet til? 11, tror jeg. Nå, men det er jo også kun lidt under halvdelen. What a try harder. Hvor mange har du skrevet til? Ud af dine... Hvor mange har det? Jeg tror måske, sådan 100 eller sådan noget der. Ud af dine 4.000 matches? Ja, det tror jeg.